det alle dine børn? Ja. Eva, lukker noget for mig? Nej, hvordan skal du tro det? Eva, når du lukker for mig, vil jeg sige dine børn ud af helvede. Der er det virkelig ud af hende. Sidst er landet i Mosenes liv til Elveren. Og sidst er landet i gårdenes liv til Mesa. Endelig liv sidst er landet på højene til højgårds eller bjergføren, altså dem,